happens to you. Don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along. Hej, jeg er Anna, og det her er Regitze, og det her det er juli måneds program. Surely I'll do the same. Come finding mountain holes. We got too close to the flame. Calling out, Father. Hej og velkommen til verdens svar spørgsmål. Jeg hedder Regitze, og i dag vil vi svare på jeres spørgsmål. Panelet er Marie, Sofia, Laura og Thea. Og i dag vil vi svare på jeres spørgsmål. Første spørgsmål. Jeg har lus, men jeg får lov til at sige det. Mine venner synes måske, at det er klamt. Hvad skal jeg gøre? Marie, hvad synes du? Jeg synes, man skal tage en lusekur. Og så synes jeg, at man skal ikke være bange for at sige det, fordi at det prøver man alle sammen. Det har alle prøvet, og ja, så synes jeg bare, at man skal prøve at få det væk, og ikke være bange for at sige det. Hvad med dig, Laura? Jeg synes, man skal... Måske kan man starte med at tage en lusekur, og så kan man prøve at sige det til sine venner, hvis de synes det... hvis nu man har en tæt veninde, så kan man jo sige det til den veninde. Ja. Hvad med dig til? Jeg synes også, man skal starte med at fortælle det til en af sine tætte venner, eller og så hvis den ven synes det er klamt, eller så synes jeg, eller hvis den ikke synes det er klamt, så synes jeg bare, man skal fortælle det. Sofia? Jeg synes som de to andre her, at man skulle prøve at få dem fjernet, få en lusekur og blive kæmmet. Men jeg synes ikke, man skulle være flov at fortælle det til sine venner, for det er jo en til venner. De bør ikke synes, at sådan noget er underligt, og de vil jo stadigvæk kunne lege med dig, hvis de virkelig godt vil være din ven. Det synes jeg var nogle gode svar, så lad os tage næste spørgsmål. Min mor siger, at jeg skal have cykelhjelm på, men jeg synes, at det ser kikset ud. Hvad skal jeg gøre? Laura, hvad synes du, man skal gøre? Jeg synes, at hvis man synes, det ser kikset ud, så må man jo bare prøve, hvis det er på grund af ens frisyre, så kan man jo prøve at tage et bad eller et eller andet, og det er jo lidt lige meget, hvordan det ser ud. Det handler jo om at passe godt på sig selv i trafikken. Hvad med dig, Marie? Jeg vil sige sikkerhed frem for alt. Thea? Jeg synes også, man skal tage den på, sådan så hvis man ikke tog den på, og der skete noget, så kunne man lige være sikker på det, hvis man tog den på. Hvad synes du, Laura? Sofia? Jeg synes, ligesom hun sagde, sikkerhed frem for alt, og hvis din mor nu siger, at du skal have den på, så skal du jo ikke være sur på din mor, hvis du synes, det er så kikset. Hun prøver jo bare at sørge for, at der ikke sker noget med dit hoved, hvis man kan sige det sådan. Og hvis det er rigtig vigtigt, så kunne du prøve at finde en rigtig pæn cykel. Ja. Og det var alt for bare spørgsmål for i dag. Husk, at I kan sætte spørgsmål i kassen. Og ellers så hvis I har lyst til at være med i panelet, eller
et eller andet med Pumpestation TV, så kan I altid henvende jer hos Martin Hofgaard i Medieværkstedet, og postkassen står foran Medieværkstedet. Surely I'll do the same. Confined in mountain holes, we got too close to Hej og velkommen til Pumpe News. I dagens program byder vi på en tur til Samsø, og vi har også været til både Big Bang Festival og modeshow. Men vi starter med de korte nyheder. Nu er sommeren over Danmark, og snart skal alle børn på sommerferie. Vi har spurgt nogle af Pumpestationens børn om, hvad de glæder sig mest til. Jeg hedder Regitze, og nu vil jeg gå ud og spørge, hvad børnene på Pumpestationen skal i sommerferien. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Louis. Louis, hvad skal du i sommerferien? Jeg skal egentlig bare slappe af, og så skal jeg på camping med min familie, og så skal jeg til Spanien med klubben. Og så som sagt før, skal jeg egentlig bare slappe af. Okay. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Jessamay. Glæder du dig til sommerferien? Ja, Hvorfor? det ved jeg ikke. Hvad skal du? Jeg skal i Blokhusen, tror jeg, det hedder. Skal du have noget i sommerferien? Nej, jeg skal bare i klubben hver eneste dag. Okay, det lyder fedt. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Oscar. Glæder du dig til sommerferien? Rigtig meget. Hvad skal du? Jeg skal være sammen med mine venner, jeg skal være i sommerhus, jeg skal være... Ja. Hej, Fabi, glæder du dig til sommerferien? Ja, det gør jeg. Hvad skal du? Altså, jeg har rejst til Tyrkiet sidste år, og jeg tænker på, at jeg bliver i Danmark i år, fordi jeg elsker Danmark. Og måske jeg kommer til at savne lidt arbejde, ikke også? Vi skal have væk i 3 uger. Ja. Det er fordi, I er så søde børn. Vi har i pumpestationer og rigtig gode forældre og gode arbejdskolleger. Og når jeg er væk første uge, jeg er rigtig glad. Men når der er anden og 3 uger, ikke også, så jeg begynder at kede mig og savner den rutine, jeg har på min arbejdsplads. Ja, det kan jeg godt forstå. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Agnes. Glæder du dig til sommerferien? Ja, meget. Hvad skal du? Jeg skal hjem til min far, fordi han har sådan lånt et sommerhus og på Drejø og alt muligt. Det lyder fedt. Skal du andet? Jeg skal også bare være hjemme hos mine bedsteforældre og sådan noget. Hej, hvad skal du i sommerferien? Sove og drikke øl. Glæder du dig til sommerferien? Ja. Men skal du andet end at sove og drikke øl? Og jeg skal også drikke øl og sove. Ja, men så må du have en rigtig god sommerferie. Det lyder som nogle sjove oplevelser, de skal have. Onsdag den 4. maj tog Pumpestationen på Hestemorgens på Samsø. Lad os se, hvordan det gik. Glæder du dig til Samsø? Ja, rigtig meget. Hvorfor? Fordi at jeg har hørt fra de andre, som har været der, at det skal være rigtig sjovt, og man laver rigtig meget og ude i naturen og sådan noget. Ja, så du har ikke været der før? Nej, jeg har ikke været der før. Okay. Kan du godt lide heste? Jeg elsker heste. Hvorfor? Fordi jeg synes, de er så søde, og de er sådan dejligt rolige, og ja. Hvor lang tid har du så glædet dig? Og nok en måned. Hvad tror du, man laver på sådan en hestevognstur? Jeg tror, at man bader meget, og bare hygger med sine venner og er ude i naturen. Glæder du dig til Samsø? Ja. Hvorfor gør du det? Fordi jeg har hørt, at det skulle være mega sjovt. Hvad har du hørt, folk har lavet? Lavet bål og badet. Og det synes du lyder sjovt? Ja. Det er godt. Har du pakket? Ja. Hvad er det vigtigste, du har pakket? Det ved jeg ikke. Gummistøvler og lommelygte. Hvor lang tid har du glædet dig? Siden i går. Så har du ikke glædet dig så lang tid?
Nej. Tak fordi du måtte interviewe dig. Marie, og jeg kom fra Pumpestations TV. Nu står jeg her ved hestevognene på Samsø, og skal til at interviewe en, der hedder Sten, som ejer hestevognene. Hej Sten. Hvor mange hestevogne har du her på Samsø? Jeg har jeg har 12 hestevogne og 26 heste. Har du nogle yndlingsheste, som du synes, der er virkelig gode til at gå, eller? Jamen, de er jo alle sammen gode til at gå for vogn, så jeg har ikke nogen yndlingsheste, men jeg er glad for dem alle sammen. Så der er ikke nogen forskel i, at jeg har en yndlingshest, som jeg siger, det er min lille kæledække. Det har jeg ikke. Hvor mange tror du sådan, der udlejer en hestevogn bare sådan cirka sådan på et år? Sådan? Hvor mange udlejninger jeg har? Der kommer cirka 120 familier her. Eller der kommer institutionen som Pumpestationen og kører. Så 120 udlejninger om året. Har du en sjov historie om noget med hestene eller noget? Ja, det har jeg, fordi at mange gange så handler det jo om meget andet end lige at køre med hestevognen. En dag der kom jeg ud på en af pladserne, der hvor I kommer ud fra i dag. Og så stod der en pige og stod med hænderne om halsen på en af hesten og sagde, jeg har lige lært lille Claus at mysse, altså at kysse. Så stod hun og kyssede lille Claus der. Det var lidt sjovt egentlig. Ja. Hvor mange sådan pladser er der? Vi har 5 pladser rundt på øen, sådan at man kan køre hele øen rundt, hvis man er på en ugetur. Smart. Hej hej. God tur. Hej, jeg hedder Anna, og nu vil jeg stille Frik nogle spørgsmål om, hvordan Samsø-kolonien har været. Hej Frik. Synes du, kolonien har været god? Ja. Hvad synes du har været det sjoveste? Nok at ride i vognene. Har du hygget dig i din vogn? Ja. Hvad har I lavet? Vi har spillet og snakket og spillet mere. Vil du så tage med næste år? Ja. Okay. Har du haft det sjovt? Ja. Hvad har du lavet? Vi har jo kørt rigtig meget hestevogn og gjort hestene klar. Og så har vi også siddet rigtig lang tid ved bålet og gået ture og sådan noget. Synes du, det har været hyggeligt i din vogn? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det har været rigtig hyggeligt. Vi har haft et godt sammenhold og ja, haft nogle gode lege og sådan noget. Så I legede meget? Ja, eller vi snakkede mest og spillede Uno og sådan noget. Vil du så tage med næste år? Ja, det vil jeg helt klart. Dette år skulle det gå til Irland. Brødrenes ry var stort. De var unge krigere. Der skal lige have blader.
De var unge krigere. Alle landets unge krigere strømmede til for at komme med på det her togt med de 2 kongesønner. Skibene blev tjæret og set efter, inden de blev lastet med forråd og våben. Og da Knud og Harald havde mandskab nok, tog de afsted med deres familie. Knud var nu blevet gift, og han havde en lille søn, der var opkaldt efter hans farbror, der hed Harald. Dette år bragte skibene med sov med hjem. De bragte sov med hjem til Jelling. Knud og Harald holdt flere slag med irerne rundt omkring den grønne ø. Den irske konge måtte til sidst flygte til Dublin, den største by i Irland. Seriøst. Jeg gider bare ikke mere. Synes du, det har været en god tur? Ja, det synes jeg, fordi vi har alle sammen hygget os, og vi har fået noget fint nok mad, og så har vi kørt i hestevogne. Hvad synes du, har det været det bedste på turen? Nok når man var i hestevognene og kørte rundt. Hvorfor? Fordi at der var det var hyggeligt at være sammen med dem, fordi jeg var også sammen med nogen fra nogle andre skoler, og ikke bare min egen. Kunne du finde på at tage med næste år? Sagtens, jeg synes, det er rigtig sjovt. Det var tankens kraft. Jeg skubber. Vi bliver filmet. Jeg kan ikke komme med. Hej. Pæne er de, ikke? Prøv at se, der er et eller andet med den fod der, den vil ikke støtte på den fod. Så tager jeg Rasmine ud nu. Harald. Jamen, så tager jeg hegnet her. Okay, så tager jeg Robin. Vi kan tage Robin så. Jeg er sådan lidt sløber. Okay, nu klarer I den sgu da. Meget godt. Øjeblik. Der er for lidt. Sådan. Prøv at se, hvor glade de er, når de kommer ud. Nej. Hvor var det godt, I lige havde ordnet dem. Kan man løbe til os i morgen? Der er lidt af mad i morgen. For helvede, altså. Nej, du har det til mig. Nå, det må være dejligt for dem. Og De sveder. løber bare ud til en eller anden hest. Ja, hun er oppe i nu. Der er sådan en der. Øj. Fredag den 20. maj blev Big Band Festivalen for første gang afholdt. På busstationen havde selvfølgelig mange børn med, både på og uden for scenen. Her bringer vi et indslag fra festivalen. Hej og velkommen til Big Bang Festival her i Kildevældsparken. Jeg hedder Regitze, og i dag der skal vi interviewe nogle af dem, der skal optræde her, og nogle af publikummerne til god fornøjelse. Did
to waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. Ja, nu står jeg her med Camilla, og er du nervøs? Jeg har en blanding af nervøsitet og sommerfuld i maven. Hvad glæder du dig mest til? Jeg glæder mig mest til at danse, og jeg skal faktisk ikke lave mere ud over det. I'ma let you know and keep it simple. Trying to keep it up don't seem so simple. I just fucked 2 bitches before I saw you. And you gon' have to do it at my tempo. Always try to send me off to rehab. Drugs started feeling like it's decaf. I'm just trying to live life for the moment. And all these motherfuckers wanna real love. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta put in them hours. I'ma make it harder. I'm sending pick after picture, I'ma get you fired. I know you're always on the night shift, but I can't stand these nights alone. Synes du, det er fedt? Ja. Hvad synes du, der er fedt? Du ved ikke. Kage. Er det fedt at være her? Ja. Første gang jeg så dig, vidste jeg ingenting. Jeg gemte mig bag ruden, lukkede ingen. Jeg passede på mig selv og fløj væk i tid. Men du tog mig til side, så du skal vide. Det jeg kan mig ikke hver eneste dag. Og hvis du bare kan slippe, stikker det af. Det er jo alt, der bringer ved mig nu. For hvis ikke os, hvem skulle så kunne? For det går fra hinanden. De kan ikke få det til at hænge sammen. Og så står dernede. Men vi tog køling, klarer os ud. Hej Femi, er det fedt at være her? Hej Regissa, ja, det er fantastisk dag faktisk. Har du haft travlt? Jeg var travlt? Nej, jeg var heller ikke travlt, fordi pumpestationen kommer og bestiller 39 poprum på en gang. Og så lige pludselig tømt kassen, og der kommer jeg under pres, og så skal jeg vente 10 minutter og sælge 2. Okay. Har du en god aften? Ja, det er en dejlig dag. Der er mange mennesker, der er gang i det, og jeg vil sige også tak til pumpestationen, fordi de kom med 40 mennesker, og de har ikke gang til arrangementet, ja. It's
Har du en god aften? Ja, det er fint nok. Synes du har sjovt at være? Ja, jeg synes, det er meget sjovt. Hvad har du lavet? Jeg har optrådt sammen med min veninde Asha. Har du en god aften? Det har jeg i hvert fald. Jeg ved, du har solgt popcorn. Ved du, hvor mange du har solgt? Nej, det ved jeg fandme ikke. Ja. Men hvad har du ellers lavet ud af at sælge popcorn? Intet. Okay. Yo, right here, right now. There's no turning back, we can't go around. Right here, right now. There's no turning back, we can't go around. Right here, right now. There's no turning back, we can't go around. Right here, right now. There's no turning back, we can't go around. Yo, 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 yo. My destiny for warm before I got thrown. I was raised in that place, no. There's no wrong, so we moved along until I was shown. Yo, yo, okay. Fredag den 13. juni blev der afholdt det store modeshow på Pumpestationen. Mange børn fra både vores klub og andre klubber deltog. Lad os se, hvordan det gik. Hej, jeg hedder Regitze, og jeg står her ved klubbernes modeshow. Og nu vil jeg gå ind og spørge, hvordan det har været i dag. Forestil dig, at du er i år 3000. På dette tidspunkt tror Kennelgården, at det er gået op for mennesker, hvor vigtig naturen er for os. Giv dem lige en stor hånd. Hvordan har det været at være konferencier? Det var rigtig fedt.
Det er det samme. Hvad har man skulle gøre som konferencier? Vi skal stå og råbe klubbernes navn op. De klubber, som der kommer ind og skal gå modshow. Hvordan synes I, at modellerne har klaret det? Jeg synes, de klarede det helt vildt godt, og det var nogle flotte kostymer, de havde syet. Det hele var virkelig flot. I har da også rigtig flotte kostymer på. Har I selv lavet dem? Ja. Min på 3 dage, Angelinas på 2 dage. Den anden klub, vi har, er B29. I B29 har deres tema været is og kage, sol og sommer. Tag godt imod dem. Maren, hvordan har det været at gå modshow i dag? Det har været godt. Er du tilfreds med din kjole? Meget tilfreds. Den var også rigtig flot. Hvad vil du være med næste år? Ja, det tror jeg. Den næste klub er Pumpestationen, som har fokuseret på tøj og kroner for forskellige kulturer. Giv dem en hånd. Hvad hedder du? Jeg hedder Elektra. Elektra? Hvordan har du synes det var at gå modshow i dag? Jeg synes, det var meget sjovt. Tror du, det vil være noget, du vil gøre fremover? Ja, altså, måske næste år. Den næste klub, det er Interklub. Og Interklub har de gået efter temaet steampunk, punk og sørøver. Giv dem lige en hånd. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Johanna. Johanna, har det været fedt at gå modshow i år? Ja, helt vildt. Kunne det være noget, du vil gøre en anden gang? Har du været tilfreds med det, du har lavet? Ja. Hvordan har det været at gå modshow i dag? Det var rigtig hyggeligt og rigtig sjovt. Tror du, det kunne være noget, du kunne gøre næste år? Jeg skal klart være med til næste år. Den næste klub er Thomas B. Heile, som alle har fri hænder til at gøre præcis, hvad de vil og lave præcis, hvad de vil. Giv dem en hånd. Hej, hvad hedder du? Safa. Safa, er du tilfreds med det, du har lavet i dag? Ja. Har det været sjovt at gå modshow? Det har været rigtig sjovt, men man kunne godt være nervøs. Men var det noget, du ville gøre en anden gang? Ja, helt klart. Jeg har også været med sidste år, der var det også rigtig sjovt. Så fedt, tak.
Chloe. Chloe? Chloe, har det været fedt at gå modshow i dag? Det var så fedt. Har du været tilfreds med dit tøj? Ja, det er helt klart. Har det været noget, du vil gøre fremover? Helt klart. Næste år, det bliver mig. Giv lige en stor hånd til alle vores modeller. Hej, hvad hedder du? Amalie. Amalie, har det været fedt at gå modshow i år? Ja. Tror du, det kunne være noget, du vil gøre fremover? Ja. De ting, du har lavet, er du blevet tilfreds med dem? Ja, jeg er blevet okay tilfreds med dem. Fedt, tak. Kom her, kommer de igen. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Vasta. Vasta? Vasta, hvad for en klub kommer du fra? Kennedy-gården. Har du, hvor lang tid har du brugt på din kjole? Den her er min egen, men jeg har brugt noget på mit hat og sådan noget. Sådan en 2 uger eller sådan noget. Har det været fedt at gå i det? Ja, det er meget, meget fedt. Tror du, det kunne være noget, du kunne gøre fremover? Ja, hvis jeg går på klubben næste år. Det var altså Pumpe News. Rigtig god sommer. Vi ses. Og det her, det var alt for dette program. Og sæson. Vi håber at se jer næste sæson. Clap along.